Hej og velkommen til denne video. Ja, der skal vi smage noget, noget lækkert slik. Jeg ved ikke, hvad det helt er. Men lad os først gå ud i den her ting. Det er et eller andet grill plus fruit. Og den er allerede åbnet, så yes. Okay, bedre kan det. Ej, det er dumt at spise det nu. Nu har vi ikke fundet noget. Se, så er det sådan en stang. Rigtig så er den ikke hvid, så den lyser lyset. Se. Så kan jeg ikke helt se det, men herfra er den gul, og inde ved jer, der er den hvid. Lad os smage den. For sat. Fuck en anden. Jeg går med appelsin. Den her. Hold da. Kan jeg ikke lide. Man får et bamsehoved. Et bamsehoved. Nej. Der er sådan her, jeg skal smage til allersidst. Den kan jeg også godt lide, men jeg ved godt, den smager. Den er sådan en stikpind, jeg ved helt. Nej. Nu skal vi teste den her. Fuck. Okay, der er sådan nogle kanter her. Jeg tror, I kan meget, meget mere end det, som I viste os. Men jeg synes ikke, jeg så. Så derfor bliver det nej for mig. Det bliver nej for mig. Oh my god, det klistres fast. Til os den her ud. Lad os smage den. Og den... nu bliver jeg syg. Den hedder sammen. Lad os smage. Den er altså ikke lide. Den får ingenting. Fy for helvede, den smager ulækker. Den får ingenting.
Mellem bagfra igen. Sådan er for en ulykker. Nul. Bamsehoveder. Bamsehoveder. Der kedder. De ser så smukke ud. Det er helt vildt. Jeg er fuldstændig fascineret. Jeg synes bare overhovedet Hvad fanden? desværre. Der var nogen, der var meget bedre end nogle af de andre. Det var simpelthen, at det faldt ind fra hinanden på den måde. Men I ser fuldstændig vidunderligt ud. Jeg er rigtig glad for jer med jer. Det bliver et nej fra mig. Det bliver også et nej fra mig. Tak for det dejlige budskab, men det var et nej fra mig også. Det bliver også et nej fra mig. Tak, det var det.